Omvendingsintervaller. Når vi skal læse intervaller, så giver det mening at kigge på side 14 i Nøgle til musikken og øve sig i at læse de intervaller, der står her på øjemål. De er beskrevet meget fint, synes jeg her, at for eksempel en prim prøver de beskrives som på samme linje eller med mellemrum. Altså her, sekund, det er klods op af hinanden. Terts, det er tæt sammen, og så videre. Det er egentlig lidt op til jer, hvordan I vælger at fortolke de forskellige intervaller på øjemål, men det er meget fint lige at øve sig i at læse dem hurtigt på den her måde. Ikke desto mindre, så kan man komme i nogle situationer, når man skal læse nogle store intervaller, hvor det giver rigtig god mening at kigge på omvendingerne til de intervaller. Det kunne for eksempel være det her interval, det kan I se er ret stort. Og igen, man vil hurtigt kunne aflæse ved at øve sig på den her side 14 her, til at det der det er en septim. Men vi skal jo også vide på et eller andet tidspunkt, især når man begynder at arbejde med fortegn, om det er en stor eller en lille septim, og så videre. Og til det, der skal vi kende lidt til omvendingsintervaller. I Nøgle til musikken, der skriver de her, hvordan at prime oktav er omvendingsintervaller til hinanden, sekund og septim er omvendingsintervaller, og så videre. Og det er det her med, at man har et stort interval, man skal aflæse, og ved at lægge intervallet sammen med dets komplementære interval, så giver det en oktav. Derfor så kan vi tage den nederste tone, og så kan vi sætte den en oktav op, og så kan vi ligesom bare aflæse det lille interval, for at finde ud af, hvad det store interval er. Så her for eksempel, der bliver en stor nabosekund, det bliver til en lille septim, og en lille nabosekund bliver til en stor septim. Spørgsmålet vil så være, hvad er det her interval? Ikke også fra D til C. Hvad er det for et interval? Det er også, man kan også spille det sådan her. Eller fra G til F. Derfor så tager vi den nederste tone, sætter en oktav op, og så afløser vi det her interval for at finde ud af det. Og med septimer, der gælder det jo så, at den store nabosekund bliver til en lille septim. Og her har vi en firklang, og som vi ved, så bliver intervallet ret stort, når vi har udvidelsen på. Så derfor så giver det mening at tage den nederste tone, sætte en oktav op, og så skal vi bare læse intervallet mellem de her to toner. Og det er i det her tilfælde et C og et B. Og der ved vi jo, at, og jeg går lige tilbage her, at hvis sekunden er lille, så er septimen stor. Sekunden er lille, fordi fra C til B, der går der kun en halv tone. Det er altså valgt at lave en lille illustration af her, hvor man kan se, at sekunden den er lille, den er ked af det, og septimen er stor og grådig og glad for det. Og her i forhold til øvelse 8, så har jeg en fremgangsmåde for at læse intervaller med fortegn. Først så skal man bare starte med at glemme fortegn og kigge på placeringen i nodesystemet. Ikke også? Så der skal vi tilbage til side 14 her og øve os i hurtigt at aflæse, hvad kunne det her interval være. Og der kan det være, at den flittige elev hurtigt kan se, at en sekund, det er de her to toner, der ligger klods op af hinanden. Okay, fint. Er det så et lille eller et stort interval? Vi glemmer stadig fortegnene. Det vil sige her fra E til F. Er det en lille eller en stor sekund? Og det er jo så en lille, fordi der er kun en halv tone imellem, ved jeg. Så langt så godt, så det er en lille sekund. Har man så gjort noget med gulvet eller loftet i vores hus? Det er nu, at vi skal kigge på fortegnene. Er det hævet eller sænket? Jeg kan se, at det er gulvet, der er blevet gjort noget med, og jeg kan se, at gulvet er blevet sænket. Ikke også? Hvis det var blevet hævet, så havde vi fået et kryds for, men der er et B for, så det er blevet sænket. Hvis gulvet er blevet sænket, så er der simpelthen blevet mere plads i vores hus. Så vi er gået fra at have en lille sekund til simpelthen at have en stor sekund. Lad os prøve at kigge på et lidt større interval. Her der er vi fra F til B. Fra F til B, det lyder sådan her, umiddelbart, altså uden fortegn. Rimelig kras. Nå, men vi følger proceduren. Hvad er det for et interval, det her? Vi kan prøve at kigge her. Hvad ligner det? Der ved det trænede øje, at det der, det ligner en kvart. Fint.
Hvad er det for en type kvart? Her der giver det mening at kigge på vores vigtige intervallove. Fordi når vi kigger på en kvart uden fortegn, så er der faktisk kun én forstørret, og det er mellem F og H. Og min sandt den så, om ikke det er F og H, eller B om man vil, som vi spiller her. Så det her, det er faktisk en forstørret kvart, når man ikke kigger på fortegnene. Men tilbage til den her, fordi vi skal jo faktisk kigge på fortegnene. Nu sætter vi fortegn på og ser, er det gulvet eller loftet, der er blevet pillet med. Og det er i det her tilfælde loftet. Hvad er der sket med loftet? Er det blevet hævet? Er det blevet sænket? Det er blevet sænket. Hvis loftet i et hus bliver sænket, så bliver pladsen mindre. Så vi går fra en forstørret kvart til en ren kvart. Og hvis man spiller intervallerne, mens man gør det her, så kan man træne sit øre til også at blive bedre til at lytte til de forskellige intervaller, ved for eksempel at lave associationsmelodier og sådan noget. Min associationsmelodi til en kvart, det er for eksempel Kong Christian. Kong Christian, og så videre. Og derfor kan jeg så høre, at det er en ren lyd, altså en ren kvart, der er her. Lad os prøve at tage et andet eksempel her fra D til G. Jeg kigger her, og hvad kunne det være? Jeg tænker, det er nok en kvart, når jeg bare sådan lige hurtigt læser. Fra D til G, det er en ren kvart. Hvordan ved jeg det? Jo, der kunne man jo for eksempel kigge på intervallovene, hvor der står her, at der faktisk kun er en forstørret kvart, FH, resten er rene. Fint. Så kigger jeg så på fortegnene, er der sket noget med gulvet, er der sket noget med loftet? I det her tilfælde er der sket noget med loftet. Det er blevet hævet, derfor er der kommet mere plads i vores hus. Så fra D til G er det altså fra D til GIS i stedet for. Så det er en forstørret kvart, nu når vi kigger med fortegn. Her er der et eksempel på et interval, der er så stort, at det giver mening at kigge på omvendingsintervaller. Jeg kunne stadigvæk have trænet mit øje godt nok til at vide, at det er en septim, og jeg skal jo egentlig også kunne læse, at nederste tone er en E, og øverste er en D. Men det man kan gøre med det samme, det er jo at tage den nederste tone og lægge det en oktav op, og så skal vi kun aflæse fra D til E. Og fra D til E, der går der jo en sekund. Det ved vi uden fortegn. Nu lægger vi fortegn på. Så bliver det altså en lille sekund. Og der ved vi jo, at hvis sekunden er lille, så er septimen stor. Når vi har med ekstra store intervaller at gøre, som for eksempel noner og decimer og alle dem, der går ud over en oktav, så er det stort set ikke anderledes, end det vi allerede er vant til. Her der starter vi bare med at tage den nederste tone igen. Igen så starter vi bare med at tage den nederste tone D, sætte den en oktav op. Det bliver sådan her. Så ligger den der. Og så skal vi bare aflæse fra D til den øverste tone. I det her tilfælde A. Ser sådan her ud. Og så kan vi jo hurtigt aflæse via side 14 her, det der, det er en kvint. Og så skal vi bare finde ud af, hvilken type kvint er det. Og der kan vi også bruge vores intervallov her, som er, at der er faktisk kun, altså uden fortegn, en formindsket kvint. Det er mellem H og F, resten er ren. Og til sidst i den forbindelse, når det er, at de skal ud og lave alle de her intervallopgaver, så bare gør opmærksom på, at kvarter og kvinter kun kan være formindsket rene og forstørret, mens de andre kan være både formindsket, forstørret og små og store. Og det skyldes netop det her med, at den rene kvint og den rene kvart til sammen udgør en oktav, og man har ikke noget tilsvarende for de andre intervaller. Der er kun stor og lille, der er ikke noget, der hedder ren.